Hvornår kommer det store superbatteri? Hvornår kommer Solid State 2007? Kom nu, sig det nu. De er her. Okay. Det er jo det, der er sjovt. Ja. De er her nu. Så det er bare et spørgsmål om, hvornår de kommer ud til os? Ja. Okay. Programmet præsenteres i samarbejde med Energi. Lad din elbil nemt og sikkert op derhjemme med en komplet ladeløsning fra Energi. Du kigger lige nu på første afsnit af Bilbasens Drøm, version 2.0. Siden 2021 har vi hjulpet jer danskere med at blive klogere på elbiler. Men nu var det altså tid til at stramme skruen lidt på konceptet. Målet er dog stadig det samme. At give dig den viden, du har brug for om elektriske køretøjer. Hvis jeg nu siger, at du kan oplade din elbil fra 10-80% på bare 10 minutter og få en rækkevidde på omkring 320 km, vil du måske sige, at det er ren fantasi. Men faktisk så er det i virkeligheden om relativt kort tid. Det skal en af vores eksperter hjælpe os med at blive klogere på i dag. Velkommen til Bilbasen Strøm. Her står Thomas Meyer Sørensen. Det er ham, der ved en masse om den nye generation af batterier, der er skabt for at give dig kortere ladetid og længere rækkevidde. Inden vi kommer så langt, så lad os lige se, hvor hurtigt det går, når vi lader en Xpeng G9. Thomas, lige nu du lader G9'eren med omkring 150 kW. Ja. Er det hurtigt? Nej, det er egentlig ikke så hurtigt. Som vi kan se her, så ligger den omkring 1,5 kW. Den er måske 3/4 ladet op. Vi kommer måske op på 200. Det er sådan ikke voldsomt hurtigt. I fremtiden kan vi se op mod 800 kW på de nye batterier. 800? Ja. Skal vi lige snakke om det? Det kan vi snakke. Det går ikke. Thomas, Xpeng G9, det er jo en af dem, der lader allerhurtigst på markedet i dag. Ja. Omkring 300 kW. Hvad er det, der gør, at man kan lade så meget hurtigere på de nye batterier? Jo, nu siger du nye. De er egentlig ikke så nye igen. Typen er den samme, men man er begyndt at arbejde med bedre materialer, overflade, nogle 3D-strukturer, alt muligt teknisk, som gør elektronerne, lidt populært sagt, bedre finder vej igennem batteriet. Så de kommer hurtigere, de udvikler mindre varme, de kan tage mere effekt. Alt bliver bedre. Hvis man ligesom siger, at en batteri er en parkeringsplads, i starten er den helt tom, det er nemt for elektronerne at komme ind og parkere. Jo mere fyldt den bliver, jo sværere bliver det at finde plads. Her der er en meget bedre direkte vej til alle P-pladser. Så det flyder ind, super nemt, parkerer, er klar. Hvornår kommer de her batterier? Jamen, det er jo det sjove, de er der sådan set allerede. De er der allerede? De er der allerede. De er egentlig produceret okay. På kommerciel basis. De ligger klar, det er ikke noget fremtidsscenarie. Det er mere et spørgsmål om, hvornår kommer bilerne i Danmark. Som Thomas nævner, er flere mærker i fuld sving med at skabe de såkaldte LFP- og NMC-batterier. Batterierne giver dig en længere rækkevidde og kortere ophold ved lynladeren, og en af de mest interessante biler lige nu er Zeekr 007. Den er allerede lanceret i Kina, hvor den har gjort sig bemærket netop for sin lynladning. Den kan give dig over 500 km range på 15 minutter, og modellen kommer endda i en variant, der har en rækkevidde på op til 870 km. Zeekr 007 er ikke som udgangspunkt tiltænkt det europæiske marked, og derfor ser det ikke ud til, at modellen lander hos os. Ikke i denne form i hvert fald. Hos Polestar er man også i fuld sving med at teste en Model 5-prototype, der er lavet i samarbejde med firmaet StoreDot. Og her viser de første tal, at du kan få en rækkevidde på 320 km på blot 10 minutters lynladning. Hos Build Your Dreams er man også i fuld sving med anden generation af koncernens såkaldte Blade-batterier. De skulle presse rækkevidden op på mellem 800 og 1000 km i en personbil, samtidig med at ladehastigheden er helt i top. Rygterne går på, at vi kommer til at se biler med de batterier allerede inden nytår. Det her er blot et par eksempler, der understreger, at en helt ny generation af batterier er klar til at træde ind på elbilsmarkedet. Nu kalder vi jo 300 kW for en lynlader i dag. Ja. Det er jo så ikke så lynhurtigt i fremtiden. Nej, der begynder vi at kigge på stiktypen. Det hedder så en CCS. Combined Charging System. Til lastbiler kommer det, der hedder MCS. Mega Charging System. Det ene, det er de her 300-350 kW. De andre, der kommer, ender vi op omkring 3,75 MW. Okay. Og det er voldsomt. Men nu bliver der sat alle de her nye lynlader op over hele Danmark og hele verden faktisk. Ja. De er jo ret hurtigt uddateret, så er de ikke det? Det tror jeg ikke. Jeg tror faktisk, det er et rigtig godt niveau at være på. Okay. Jeg tror bare, det bliver et spørgsmål om, at du får biler, der rigtig gerne vil nå op på de 300-350 kW, gerne med en flad ladekurve, så er det et super godt sted at være. Okay. At der så kommer nogle mega anordninger, ja.
der skal der nok være nogen, der vil prøve at bruge dem. Okay. Jeg tror jo på, at de biler, der tager MCS, de begynder at komme. Okay. Jeg kan ikke rigtig sige, hvornår, for det er jo også et spørgsmål om produktudvikling, men at det bliver prøvet, det er jeg ikke i tvivl om. Nej. Hvis man nu står som forbruger og gerne vil have en elbil, ja. Skal man så købe nu, eller er det en god idé at vente til det nye? Er det ikke ligesom en PC? Jeg tror ikke, man skal købe efter det behov, man har. Okay. Jeg mener bestemt, der er nogen, der dækker behovene lige nu. Kommer der noget, der er bedre om en uge, om to år? Ja, men køb efter det behov, du har. Tak, Thomas. Selv tak. Tak, fordi du kiggede med. Og husk nu, der er masser af andre videoer inde på Bilbasens YouTube-kanal. Vi ses til næste afsnit af Bilbasens Strøm.